Det var en helt anden tid, da CBS's første rektor, Marius Vibeck, for 100 år siden grundlagde Handelshøjskolen som et kursus med forelæsningsrækker for yngre erhvervsfolk på Købmandsskolen og under beskedne kår med blot 160 studerende i det første semester. Han kunne næppe forestille sig, at den selv samme skole 100 år senere ville være en af Europas største business schools med mere end 20.000 studerende. Lige så svært er det i dag at forestille sig, hvordan det var at følge et kursus i nationaløkonomiens teori, samfundskundskab, handelsteknik, bogføringens teori eller dansk litteratur hos Købmandsskolens Handelshøjskoleafdeling i 1917. Men ambitionerne om at være en højere læreranstalt for erhvervslivet, det vi i dag kalder erhvervslivets universitet, var der fra begyndelsen. Også selvom de langsigtede landvindinger var ukendte. I forhold til undervisningen, der er oprettelsen af diplomuddannelserne i 1920 rigtig vigtig. Det er der, hvor man får den første egentlig diplomuddannelse i bogføring og regnskabslære. Senere år efter oprettes en sproguddannelse, translatørskolen. Senere i 1929 med den såkaldte enhedsplan, som især FUHU's formand Åge Kunst skubber på for at indføre, der får man en egentlig kandidateksamen. Og det er jo det, der er kendetegnende ved hele den her periode, ønsket om at blive en rigtig højere læreranstalt på niveau. Og det kommer blandt andet til udtryk gennem en stadig kamp, en kamp om navnet. Man skifter blandt andet navn til den handelsvidenskabelige læreranstalt. Ja. Prøv lige at se herfra. Ja. P. Carl Petersens kollegium. Ja, hvad med? Der står, at de har rådet over mere end 1,5 million kroner. De har fået kongelig stadfæstelse. Ja. Det var jo simpelthen der. Det var der, far mødte mor. Der var jeg boede jo halvandet år. Det, jeg skylder min eksistens. Så er der billedet af farfar, som er taget af Elfelt. Ja. Og hvad tidsfæstede du det til? Jeg tror, det var omkring de 50. Hvad tror du? At han er omkring de 50? Ja. Og det kan jeg simpelthen ikke vurdere, fordi han har så tyndt hår. Nej, det er svært at sige. Min far var født og opvokset i Warszawa i Polen. Hans far var en rig grosserer. Og han blev uddannet som økonom i Tyskland, fordi der var uddannelsen langt bedre. Og han i Frankfurt var der. Og da krigen brød ud i 1914, skrev han til sin far, eller da krigen var vedbrød, skrev han til sin far, om han skulle komme hjem eller blive. Og hvis han kom hjem, så ville han blive indrulleret i den russiske hær, og det var ikke særlig tiltalende for ham. Så han blev, og så blev han altså interneret. Og han blev interneret i en by ved Østersøkysten, altså en tysk by, jeg tror, den hed Sassnitz eller sådan noget. Og der boede han altså en tid, og man kunne gå frit ud i byen, og han skulle bare melde sig en gang om dagen til myndighederne. Men så en dag, så iførte han sig havnearbejdertøj, og jeg er med til at skubbe varerne ombord på et svensk færge. Og så blev han ombord på færgen. Og på den måde kom han altså til Sverige. Og fra der kom han til Danmark, og så stod far fuldstændig uden nogen hjælpemidler her. Og det var altså under krigen, hvor han ikke kunne få hjælp fra sine forældre i Polen. Og der var han altså temmelig langt ude. Min mor mødte ham på det tidspunkt, og hun fodrede ham med fløde, så han altså kunne blive lidt mere velnæret. Og det blev han ret hurtigt, jeg kan huske. Jeg kan huske ham som en lille tyk mand. Jeg kan ikke huske fra ham dengang, han var ret mager, men det kan hun. Det er en helt stor milepæl er jo så i 1936 og 37, hvor man får de første professorer, Julius Hirsch og Max G. Hansen. Og især den sidste udnævnelse foregår ikke uden sværdslag. Blandt andet fordi, at man har en økonom siddende for Københavns Universitet, og spørgsmålet er jo, hvad er det her driftsøkonomi? Hvad er det her erhvervsøkonomi egentlig? Og det er det, man blandt andet også skal definere i forbindelse med den her professoransættelse. Professorat i driftsøkonomi er tiltænkt Max K. Hansen, der også er eneste ansøger. Økonomen professor Frederik Søjden fra Københavns Universitet mener, at Max K. Hansen er ukvalificeret til et professorat i driftsvidenskab. At han samtidig foragter Max K. Hansens genstandsfelt, der er reklame, spiller nok også ind. Senere advarer Søjden i en artikel i Nationaløkonomisk Tidsskrift mod reklamemanden forklædt som videnskabsmand og samfundsvelgører. Søjden nedlægger veto mod, at Max K. Hansen får professoratet.
I januar 1938 dør Handelshøjskolens direktør Marius Vibeck. Han erstattes i juli samme år af professor i tysk ved Aarhus Universitet, dr. Phil Christen Møller. En af Christen Møllers første officielle pligter bliver at være vært ved indvielsen af bygningen på Julius Thomsens Plads, hvor Handelshøjskolen for første gang får samlet alle sine aktiviteter på en adresse. Anden verdenskrig påvirker Handelshøjskolen, ligesom resten af samfundet bliver påvirket med indførelse af spærretid og inddragelse af nogle af højskolens lokaler. Men mest markant må to af de centrale undervisere, Julius Hirsch og Selma Lando, flygte ud af landet, og man mangler dem, så at sige, i perioden. Så skulle jeg jo til Sverige, og så blev jeg den dagen før jeg skulle rejse, der blev jeg indkvarteret hos en medicinaldirektør, der hed Valdemar Madsen, og som boede i et meget fornemt hus inde på Østerbro. Jeg kunne ikke sove, for det var alt for mørkt. Det var alt for varmt i stuen, så jeg kunne ikke rigtig sove den nat. Om morgenen, da vi kørte ned i bil i en sygebil, fordi der var ikke man kunne ikke normalt køre i bil, så jeg blev transporteret ned til Stevns Klint i en slags ambulance og sammen med min far. Og så blev vi altså gemt i sivene den dag, hvis jeg stod der i sivene. Og Valdemar Madsen startede at komme ud med mad til os, som vi spiste stående derude. Og så hen på aftenen, så blev vi transporteret ombord på et skib, der skulle køre os til sejlere til Sverige. Men midt på sejladsen, der blev skibet maskinskade og lå stille i lang tid. Og så kom der faren en båd hen i nærheden. Så tænkte jeg, nå, nu kommer tyskerne. Men det var en svensk båd, som jeg kan huske, at manden i Sverige, han syntes, han talte dansk, så han råbte til os, Nikan var der roligere. Og så blev vi altså trukket ind til Klagsham, der ligger syd for Malmø. Og der blev vi modtaget af nogle meget velnærede og søde lotter, som serverede en syntetisk suppe for mig. Jeg kan stadig huske, hvor mobilet den smagte. Og da vi så var ankommet, så ville min mor som mig her i landet, hun ville jo gerne høre, hvordan det var gået os. Og så sendte vi et telegram, det kunne man dengang, hvor der bare stod, at Bruno en anden, det var vores gode ven, han har fået tvillinger. Så var man klar over, at vi var velankommet til Sverige, begge to. Jeg var blevet kendt med fra Aarhus Universitet i 1943. Og så kom befrielsen jo. Og det var virkelig en befrielse. Og så fik jeg noget tid til overs. Og så måtte jeg finde på noget andet. Og jeg havde hele tiden vaklet mellem, om jeg skulle satse på en karriere som med kulturjournalistik eller undervisning og forskning. Og jeg fandt ud af, at jeg havde nok nemmere ved at gøre med gældende med undervisning og forskning. Men den virkelige påvirkning, kan man sige, da 2. verdenskrig kommer først efter, hvor man ser et skift fra den tyske inspiration og påvirkning, som i virkeligheden har kendetegnet handelsvidenskaben indtil da, og så mod en amerikansk orientering, som jo blandt andet sker som følge af Marshallplanen, hvor man får en lang række studieture til USA, hvor Handelshøjskolens personale, videnskabelige ansatte, tager til USA, men man får også besøg af udenlandske gæsteprofessorer, så man får hele den her amerikanske orientering, og et nyt blik for amerikansk management- og businessuddannelse, som man ikke har haft tidligere. Dengang var amerikanere, og som altid, også som nu, meget gæstfri og meget interesseret i at erhverve europæiske studenter. Jeg tror også, der lå et propagandaformål i det. Altså, man skulle opdrages i Amerika og lære at værdsætte den amerikanske kultur. Og det gjorde vi i høj grad. Jeg rejste til Michigan, til Ann Arbor i Michigan, der var et kendt universitet der.
University of Michigan hed det. Og det var, der havde jeg nogle aldeles glimrende lærere. Der lærte jeg virkeligheden at undervise. Jeg kan huske en lille trick, man som en af lærerne lærte mig. Det var, at når elev spurgte om noget, og så fik et svar, så sagde læreren til sidst, did that answer your question? Altså, fik du svar på det, du spurgte om? Og det var et trick, jeg selv brugte mange gange senere. Og det var meget nyttigt. Det var, altså, det var jo ikke altid, at mine svar dækkede det, studenten ville bide. Poul Winding blev ansat som direktør på højskolen i 57, og ved årsfesten i 58, der omtaler han sig selv som første gang som højskolens rektor og ikke direktør. Og det signalerer jo også den her øgede forståelse af højskolen som en videnskabelig læreranstalt. Det kan man vist ikke sige. I det omfang, som disse overenskomster blev fulgt, har der ikke været tale om stigninger ud over de cirka 3-4%, som blev anbefalet i sin tid af det økonomiske råds formandskab. Poul Windings store bedrift bliver blandt andet at stå i spidsen for en omfattende reform af højskolens uddannelser. Han peger på nødvendigheden af at oprette et egentligt kantmærkstudium, som træder i kraft for efteråret 64. Han er også bannerfører for en fuldstændig udskillelse af sprog fra højskolen, sådan så, at der kun vil være erhvervsøkonomi. For ifølge Winding, der er der ikke nogen oplagte, overlappende emner mellem sprog og økonomi. De studerende er forskellige, underviserne har forskellige baggrund, og han ser ikke nogen synergier, kan man sige, i forhold til at kunne kombinere de her to elementer, så han har sprog ud. Og jeg husker en dag på Handelshøjskolens kontor, havde på Vindlæs kontor havde en samtale med ham, og han sagde kategorisk der, sprogstudierne, de skal ud. Ud, sagde jeg, hvorhen? Jo, Niels Brock for eksempel, der kunne de blive 4. og 5. G. Men det var sproglærerne ene, så sagde de, og det var en deklassering. Hvad nu med dem? Hvor kommer de fra? Jeg kommer fra København. Kan de bo hjemme i studieperioden? Nej, jeg har fået værelse, men det er noget gammelt noget. Jeg vil gerne, meget gerne på kollegium. Ja. Hvad må de give for et værelse herinde? Ja, jeg giver 60-70 kroner. Det har jeg ikke rigtig ordnet endnu. Plus brændsel. Og så er der toilet i gården. Det er jo ikke særlig rart. Nej. Hvordan må vi være indiskret og spørge, hvordan havde de tænkt, at de skaffede de 50 kroner? Får de det med tilskud hjemmefra, eller skal de arbejde ved siden af? Ja, altså mine forældre er skilte, og min mor hun har før fået 200 kroner om måneden fra min far. Dem får jeg så. Og så har jeg fået noget arbejde på en kemisk fabrik, næsten en kemisk laboratorium. Men det ved jeg ikke rigtig, hvor meget det giver endnu. Det er jeg ikke kommet i gang med endnu. Handelshøjskolen vokser støt, hvilket afspejler den høje vækst, Danmark har i økonomien og produktionen i slutningen af 50'erne og begyndelsen af 60'erne. I min tid, der var der jo ikke alt det der bureaukrati, som der er i dag. Og en studenterkammerat og jeg, vi var i Paris, og så sendte vi et postkort fra Paris, hvor vi skrev, vi er to piger, som gerne ville være tresproglige korrespondenter i engelsk, tysk og spansk, og ville spørge, om vi kunne blive optaget på Handelshøjskolen. Vores adresse er bla bla bla. På forhånd tak. Og så fik vi et brev fra Handelshøjskolen om, at vi var optaget. Og så drog vi til København. Det var dejligt nemt. Jeg er jo nordjyde og uddannet på Jørn Gymnasium, og det var en meget stor omvæltning så at komme ind på Handelshøjskolen og starte, fordi det var nogle meget anderledes mennesker, vi mødte der. Jeg var ret bundsk, og det var min veninde også, og heldigvis havde vi hinanden og kom på samme hold. Men det var nogle meget søde, unge kvinder. Der var kun piger på det hold, hvor vi gik. Og det var i... Nogle havde små, smarte spacerdragter på. Enkelte gik med hat. Og de var meget, meget søde, men meget fine, synes vi. Fordi vi følte os alle sammen som nogle bondejokker. Vi var sproglærere. Og de andre, de var... kaldte vi regnelærere. Og... sproglærerne, de spiste frokost sammen i kantinen,
Men det gjorde økonomilærerne ikke, fordi de havde deres kontor, for de forskede jo. Så vi kom ikke så meget sammen med dem, men vi kendte dem, der nikkede til dem osv. I 1961 flyttes Handelshøjskolens uddannelser fra Handelsministeriet til Undervisningsministeriet. Samme år overtager staten betalingen af Handelshøjskolens studieafgifter. De studerende skal ikke længere betale for at gå på Handelshøjskolen. Efter stridigheder mellem FUHU og ministeriet om, hvor meget staten skal betale, kommer Handelshøjskolen ud med et rekordstort underskud i studieåret 1961-62 på 472.000 kroner. Jeg tror, at mine største sejre, det var nok, at jeg kom godt igennem studenteroprøret i samarbejde med dem, der gjorde oprør. Da studenteroprøret startede i begyndelsen af 70'erne i Danmark, da vagte det jo opstandelse på Handelshøjskolen. Professor Milhøj erklærede stålfast, at det kunne godt accepteres, at studenterne blev medlemmer af de styrende organer, men stemmeret, det skulle de skulle ikke have. Rektor var Jan Koppernal. Han sagde jo, bestemt, hvis de var medlemmer af de styrende organer, så skulle de også have stemmeret, for de skulle både have ret og pligt til at tage ansvaret for, hvordan det hele udviklede sig. Vi er jo en utrolig privilegeret overgang, for vi har været med til alt det sjove. Vi har også været med under studenteroprøret, som var sjovt, men hvor der også var noget kedeligt. For mit eget vedkommende, der læste jeg jo så på fjerde år på det tidspunkt, og min mand skulle til kandidateksamen. Så det var ikke det bedste tidspunkt at begynde at engagere sig i studenteroprøret. Men vi gjorde dog det, at vi bad om at få noget dialog med vores lærere, for vi ville gerne være med til at bestemme noget. Der fik vi så et studienævn, et forløbigt studienævn. Og der synes jeg faktisk, at vi fik nogle ting igennem, uden at skulle på barrikaderne, fordi det lå ikke rigtig i luften ude hos os. Og der var heller ikke sådan nogen, der ville have det hele lukket ned og besæt. Det havde vi ikke ude på Udsvej. Og det var der heller ikke inde på Julius Thomsens plads. Det var mest på universitetet, man besatte. De centrale idéer i studenteroprøret var jo ønsket om en øget demokratisering af universiteternes styrelser og nye pædagogiske tiltag, altså ønsket om ny pædagogik, kan man sige, på de studerendes vegne. Men nogle af de her tiltag var allerede sat i kraft eller så småt gået i gang på højskolen, blandt andet gennem det såkaldte didaktikudvalg, der faktisk blev etableret i midten af 60'erne. Så man havde arbejdet med de her ting, men de får selvfølgelig alvor kraft og vender frem med styrelseslovens ikrafttrædelse på højskolen i 75, hvor de studerende for alvor kommer med i de styrende organer, de bliver repræsenteret i konsistoriet, man får fungerende studienævn, og de studerende formanden for de studerendes råd får lov til at tale ved årsfesten, hvilket også er en nyskabelse. Og daværende rektor Jan Kovernakkel er ikke synderligt begejstret ved den mulighed, og han får blandt andet talen til gennemsyn de første år, for at sikre sig, at talen bliver holdt i urbane vendinger, som han formulerer det. Fra slutningen af 60'erne og igennem 70'erne, der er højskolen underdraget økonomisk. Man kan sige, der er tre kendetegnende træk, og det er, at der er for få lokaler, der er for få penge, og der er for mange studerende. Man har en vækst, en markant vækst i antallet af studerende, både på de sproglige og de erhvervsøkonomiske uddannelser. Og det her stramme budget påvirker alle dele af højskolens drift. Og det bliver faktisk så slemt, at rektor Lauge Stetting, som er trådt til i 78, til årsfesten i 79, går op på talerstolen og annoncerer, at han træder tilbage som rektor. Og begrundelsen, han giver, det er, at højskolen er ved at synke i knæ, at,
alle aktiviteterne er underdrejet som følge af økonomien, og han ikke kan stå inden for det længere. Han kan ikke stå i spidsen for det længere. Så indkaldte jeg til møde i konsistoriet og sagde, at jeg træder tilbage som rektor for Handelshøjskolen. Og så tog Svend Sorgen fra, som var dekan for sprog, ordet og sagde, det tillader konsistoriet ikke. Og så han fik flertal i konsistoriet for, at jeg ikke fik lov til at træde tilbage. Og så sagde jeg, okay, men det gør jeg nu alligevel. Så gik vi over i de små haver. Mine venner i administrationen, som godt forstod min dilemma. Og der sad Simon Spies ved et andet bord. Og han råbte hen over den store forsamling af mennesker, der var i haven. Lauge, Lauge, jeg har læst om dig i avisen. Så sagde Simon, Simon, jeg har også læst om dig i avisen. Vi kendte hinanden fra universitetet. Han var også kendt på lit. Han var studet på lit, mens jeg var studet på lit. Så vi kendte hinanden godt fra universitetet. Jeg har også for at sikre mig, at jeg kom ud af det, så havde jeg allerede sagt det ved årsfesten. Men det havde jo ikke nogen offentlighed. Der var ikke nogen aviserne, der, eller hvis der var journalister, der skrev om det. Så derfor skulle jeg have det ud i offentligheden, så jeg var sikker på, at det stod fast. Der var ingen vej tilbage for undervisningsministeriet, og nægte mig at træde tilbage som rektor. Det, jeg husker, er selvfølgelig, at jeg i min første ministertid i 80'erne fik en masse klager fra studerende, der klagede over undervisningen og blandt andet klagede over, at de næsten kun havde timelærer og de fastansatte professorer, de underviste alt for lidt. Det kunne jeg jo ikke gøre noget ved, fordi ifølge styrelsesloven, så er man jo sine egne arbejdsgivere, og derfor så tror jeg aldrig, at jeg rigtig fik pumpet undervisningsforpligtelsen op, hvad jeg faktisk beklager, for det var ganske oplagt. Så skal det retfærdigvis også siges, at udgiften per studerende var meget lav på det, der dengang hed Handelshøjskolen. Det var den, og det klagede man selvfølgelig over, men mit svar, det var altid, at hvis I klager over, at I har for få penge, så vil jeg sætte fokus på, hvad I bruger pengene til, herunder hvor meget der bliver undervist. Fra midten af 80'erne sker der en markant forgrening af højskolens uddannelsespalet. Og det er især med oprettelsen af de såkaldte kombinationsuddannelser fra 84, hvor Spryk er den første og største fra 84, men også kombinationerne mellem erhvervsøkonomi og matematik, jura og datalogi, som udvider højskolens tilbud markant. Og der kan man sige, at indtil da, der har uddannelserne ved højskolen kunne tælles på én hånd. Dybest set, man har haft sproguddannelserne, diplomuddannelserne og så HA og kan-mærk i grove træk. Dyk er kun en forkortelse, vi bruger i dagligdagen, og det betyder datalogi og økonomi. Og det er netop de to fagområder, vi beskæftiger os med. Uddannelsen består af to dele, en mellemuddannelse, også kaldet HA-DAT, og en kandidatopbygning, kan-mærk-DAT. Og begge studier bygger på Handelshøjskolens traditionelle uddannelser. Det vil sige en HA-uddannelse og en kan-mærk-uddannelse. Og jeg var meget interesseret i, at vi skulle gøre noget for sprogstudierne, og vi skulle gøre noget for Handelshøjskolen, fordi vi synes egentlig ikke, at vi havde anerkendelse nok ude omkring. Jeg kan ikke lige huske årstal, men i begyndelsen af 80'erne, der blev jeg så dekan. Og det var så samtidig med Finn Junge. Og der skal jeg måske lige som forhistorie sige, at det økonomiske og det erhvervssproglige fakultet, de lå ofte i strid. For der var nogle meget stærke personligheder på dekanposterne i de tidligere år. Og de havde store problemer med at enes, og de drillede hinanden og egentlig gået imod det nogle gange. Men der var også stridigheder. Og det havde jeg jo så set en del på. Og i virkeligheden så tænkte jeg, nej, nu må det sgu være slut for de der gamle stødder, der sidder der og slås. Og så gjorde jeg det som en af mine næsten allerførste handlinger, da jeg blev valgt til dekan. Det var at tage skoletaskerne over armen og gå over til Finn Junge, som jeg ikke kendte. Vi havde ikke mødt hinanden, faktisk.
Og så gik jeg over til Finn, og så sagde jeg, nu synes jeg simpelthen, der skal nogle andre boller på suppen. Nu har vi haft det her skænderi i konsistorium i, jeg ved ikke hvor lang tid, nu må det altså være slut. Og jeg synes, at vi skulle prøve at se, om ikke vi kunne få de to fakulteter til at samarbejde. Og så diskuterede vi frem og tilbage, og det synes han selvfølgelig var en god idé. Og vi var virkelig meget på bølgelængde med det samme. Og enige om, at vi ville godt gøre en indsats for ligesom at bringe de to store fagområder tættere sammen. Og så sagde jeg til ham, at jeg synes, at vi skulle prøve at lave en uddannelse, hvor vi integrerede sprog og økonomi. Finn var meget skeptisk i starten, fordi sprog blev ikke rangeret ikke helt så højt som økonomi. Og så sagde han, at vi må have noget udredningsarbejde, vi må have nogle penge. Og så blev vi enige om at skaffe nogle penge. Blandt andet ved hjælp fra professor Torben Agersnap rejses der små 500.000 kroner til et udredningsarbejde i et udvalg, hvor senere prorektor Bente Christensen er formand. Sprøguddannelsen bliver en kæmpe succes og bliver den uddannelse på Handelshøjskolen, der har den højeste adgangskvotient på 9,2 i 1984. Men den her udvikling, det er nedslagspunkt i midten af 80'erne. Det er centralt for at forstå, hvor CBS er kommet hen i dag. Sideløbende med den her forgrening af højskolens uddannelsestilbud, der sker der også en internationalisering af mange områder af højskolen. Der bliver oprettet internationale uddannelser med et specifikt fokus på udlandet. Sprøg er selvfølgelig den første, men man får også en engelsksproget overbygning, APIM, og senere får man IB-uddannelsen International Business, som jo er eksplicit internationalt orienteret. Der kommer internationale studerende til højskolen, og også nye internationale forskere, så man får et mere, på alle måder, et mere internationalt universitet. Og i 88 bliver højskolens engelske navn også fastslået. Man kommer til at hedde Copenhagen Business School, hvor man jo hidtil har heddet Handelshøjskolen i København. Og det markerer jo endnu en gang det her skift og den her nye orientering. Den udvikling, som højskolen gennemgår fra slutningen af 80'erne og i virkeligheden op ind i det nye årtusind, der er rektor Finn Junge Jensen central. Man kan sige, at højskolen udvikler sig for nye uddannelser, bliver mere international, og meget af den her udvikling er måske ikke styret så meget, som den er udtryk for et ønske om at afprøve nye ting, at oprette nye uddannelser, at afsøge nye områder. Finn Junge Jensen havde et ordsprog om at lade tusind blomster blomstre. I den her idé, der ligger jo forestillingen om, at en organisation kan udvikle sig gennem nysgerrighed og udforskning. På den anden side kan man også sige, at noget af det, som man så går glip af, er måske en strategisk styring og sådan en målrettet idé om, hvor man gerne vil hen. Og der har højskolen i den periode også været udsat for kritik fra internt og eksternt, i forhold til, om man vidste, hvor man var på vej hen, og om man i virkeligheden havde brug for alle de her nye uddannelser, centre og initiativer. Efter 15-20 år med store forandringer er CBS klar til det nye årtusind, der indledes med endnu en stor forandring. Flytningen til Frederiksberg af ansatte og studerende fra Nansensgade, Julius Thomsens Plads og Rosenørns Allé til den nye store bygning, der stadig er hjertet af CBS, Solberg Plads. Med universitetsloven fra 2003 indføres en ny styrelse af landets universiteter, hvor vi har en ekstern styret bestyrelse, som ansætter universiteternes rektorer. Og med universitetsloven gør man op med det princip om demokrati, som jo i virkeligheden var udkommet af ungdomsoprøret og af styrelsesloven fra 1973. Men for højskolens vedkommende udgør det måske knap så stort skift, og i virkeligheden paradoksalt nok en slags tilbagevending til den styrelse, der var under det gamle FUHU. I den nye bestyrelse får man en udover medarbejderrepræsentant og studerende, får man en række ledere, blandt andet og især fra det private erhvervsliv med den tidligere BAO-direktør Anders Knudsen i spidsen. Og til at begynde med, kan man sige, at det er forholdsvis uproblematisk for Handelshøjskolens vedkommende. Men det er også klart efterhånden, som årene går, og vi er nu starten med 2003, at
kravet fra bestyrelsens side om at kunne lægge en klar strategisk plan, om at kunne definere, hvor højskolen er på vej hen, at kunne forklare, hvorfor man har brug for forskellige uddannelser, i nogen udstrækning kambulerer med især Finn Junge Jensens idé om den her udforskende, nysgerrige organisation. Og der er en spænding, eller opstår i hvert fald i de sidste år, en spænding mellem bestyrelsens forestillinger og rektors, den måde, rektor har styret højskolen på historisk set. Rent fysisk så overtager Johan Roos et stort og flot campusområde, som er udviklet over de sidste 20 år. På hjertet af Frederiksberg med Solbjerg Plads, Dalgas Have, Kilen og Porcelænshaven som sådan meget prominente og synlige bygninger. Så han overtager et samlet campus, men i forhold til organisationen, der overtager han måske en bredere og lidt mere diversificeret organisation, hvor centre, uddannelser, initiativer måske ikke altid har været styret af sådan en, et strategisk blik. Så der er en stor udfordring for en ny rektor at finde sig til rette i at kunne overskue den her store organisation, som CBS er blevet. Og især fordi, at han, Jørn Roos, jo overtager en handelshøjskole, som har haft den samme rektor i over 20 år, som på alle måder har sat sit aftryk på handelshøjskolen. Og det vil jo for enhver ny leder være en udfordring at komme til sådan et sted. Quod bonum Felix Faustum gesit. Ego Johan Roos, rector magnificus, universitetas mercaturium hafnisiensis, legitime constitutis promotor, ipse doctor economica et professor, Academia Economica Stockholm Sciences. Det er klart, at som tiden går, der vender stemningen mod Johan Roos. Han igangsætter nogle strategiske initiativer, en ny strategisk plan. Han iværksætter noget beskæring af især det administrative personale, og igangsætter også en fusion mellem CBS executive afdeling og det, der hedder SIMI, som også er en udbyder af MBA'er. Efterhånden udsættes Johan Roos dispositioner for tiltagende kritik fra det videnskabelige personale, fra det administrative personale, men også i de sidste tid især eksternt fra, især af dagspressen og især af Børsen. Og alt det her bidrager til en større kritik og frustration over Johan Roos og hans beslutninger. Og i sidste ende er det især i bestyrelsen, hvor de medarbejdere, repræsentanterne, argumenterer for, at Johan Roos og CBS må gå hver deres vej. Ganske kort, så er situationen jo den, som I alle ved, at i går på et bestyrelsesmøde kl. 15, tager bestyrelsen den beslutning at afskedige Johan. Jeg synes også, vi skylder at sige, at Johan har sine visioner, er en visionær leder, som fik meget gode karakterer udefra fra alverdens business-skoler, som værende gefundenes præsen, som det hedder. Som konsekvens af Johan Roos afgang, bliver det naturligt, at også bestyrelsesformand Anders Knudsen, som følge af, at det jo er ham, der har stået i spidsen for ansættelsen af Johan Roos, må tage konsekvensen og også forlade CBS. I slutningen af 00'erne og begyndelsen af 10'erne forsvinder sprog, forstået som en selvstændig faglig disciplin, gradvist fra undervisning og forskning på CBS. Sprog er i dag kun noget, man har i kombination med andre fagligheder. For 100 år siden havde Marius Vibeck ingen idé om, at Købmandsskolens handelshøjskoleafdeling en dag blev et stort moderne universitet for samfund og erhvervsliv.
men alligevel vil han nok godt kunne genkende sig i CBS'er i dag. Da jeg læste, der var det meget sådan, at de dygtigste studerende, de ville på DTU eller Københavns Universitet, for nu at sige det meget firkantet. Og det har fuldstændig ændret sig. Nu ser vi jo, at de dygtigste studenter fra gymnasiet søger ind til CBS, og det er en meget imponerende udvikling. Jeg synes, CBS står stærkt nu, fordi vi har en harmonisk organisation. Jeg synes, vi har en god team spirit på CBS. Stor frihed til at gøre de ting, vi gerne vil. En entreprenørånd. Men det er klart, at vi skal blive ved med at holde fast på og ansætte høj kvalitet. Vi skal blive ved med at sikre, at de nye generationer er bedre end de foregående. Vi skal høste fra den store internationale pulje af talent. Vi skal sikre os, at dem, vi producerer på den videnskabelige front, er konkurrencedygtige internationalt, at vores kandidater er dygtige. Og det er vi kan ikke tillade os at falde i søvn. CBS' rejses fra at være en lille national handelshøjskole til at være en international Copenhagen Business School, har selvfølgelig også betydet, at vi er stedet i antal ansatte, og vi er stedet i antal studerende, vi er stedet i kvadratmeter på campus. Så den store begrænsning og den store udfordring for CBS, det er, samfundet efterspørger det, vi laver. Der er fuld arbejde for studerende, der kommer ud, meget lav dimittendarbejdsløshed. Vi har ikke kapaciteten til at udvide optaget af studerende. I dag er CBS et stort og anerkendt internationalt universitet med over 20.000 studerende og uddannelser, hvor man især nu fokuserer på entreprenørskab og innovation, blandt mange andre ting. Og som fuldt ud er på højde med de andre danske universiteter og internationale. Og det har været en rejse fra starten i 1917, hvor man startede i trange kår, kan man sige, med en forholdsvis undseelig forelæsningsrække, som så gradvist inkrementelt blev til det CBS, som vi kender i dag. Og det har været en udvikling, som har været kendetegnet ved en stadig kamp og en ambition om akademisk anerkendelse, om at gøre Handelshøjskolen til en højere videnskabelig læreanstalt. Og det har været en kamp, som har været ført nogle gange i perioder under begrænsede økonomiske rammer. Og det har også været en kamp, eller i hvert fald en fortælling om spændinger mellem sprog og økonomi, og mellem erhvervslivet og det akademiske, som har kendetegnet hele den her lange udvikling til det CBS, som vi kender i dag. CBS' fremtid er selvfølgelig ikke noget, vi lige grundlægger her i de her år. Det er i virkeligheden et resultat af mange, mange års både strategisk udvikling og økonomisk udvikling og international udvikling. Og CBS kigger ind i en fremtid, hvor vi helt klart vil fortsætte den meget kraftige internationalisering, vi har leveret. Det er også noget, Danmark i særdeleshed har brug for. Vi er en handelsnation. Vi eksporterer halvdelen af vores bruttonationalprodukt, og det er i høj grad CBS. Kandidater, der er ansat i de virksomheder, der gør det. En stærk økonomi er forudsætningen for et stærkt demokrati, så i virkeligheden er vi en del af fundamentet på det danske samfunds udvikling, både i økonomisk retning, men i særdeleshed også i demokratisk retning. Og det folkestyre, vi har, det bygger i høj grad på en stærk økonomi, og dermed er CBS en del af fundamentet i det danske samfund.